griner det er bare... Bare du har en holdning, så er det godt. Ja. Til madpolitikken. Ja, der er i hvert fald nogen, der skal starte. Hvem er leder? Husk at tale højt og tydeligt. Du skal være Det vil jeg leder. være, altså. Ja, du kan være leder. Fucking god leder. Ja, du skal være leder. Mega nice leder. Ja, så er det dig, der lige åbner mødet. Skal jeg måle med? Ja, det er jo vanvittigt. Er du klar? Nej, det er bare en prøve. Bare. Der Og er er det bare en prøve? det bare en prøve. Så vil du blive grine. I to. Jeg forstår slet ikke, hvordan I kan synes, det er så sjovt. Det er bare... Det er altså, der er kamera. Nu kan jeg bare se en, der bare står. Så det er med at kigge derover. Altså, Det hjælper ikke, eller det er der. Okay. Ja, jeg må forklare hvorfor. Er du klar, Dan? Ja, jeg er helt klar. Det kommer nok. Det er bare en prøve. Velkommen til det der møde. Vi skal diskutere madpolitikken her på stedet. Jamen, det gør det. Ja, det skal vi. Jeg skal også komme ind i det. Bare roligt. Jeg ved ikke, hvad er jeres holdning til det. Meget stille. Meget stille, Peter. Tidligere om morgenen. Jamen, hvad er, du skal lige se, altså, hvad er madpolitikken nu da? Der er ikke nogen madpolitik. Nå, den er nystartet, den her. Vi Ja. får ikke noget mad. Ja. Okay, men så til at have mad, ja. Ja, vi skal have mad. Synes vi alle sammen går og bliver så tynde. Ja. Jeg... Eller børnene gør. Nej, vi gør også. Det kunne også være, at du skulle starte med at sige sådan, at der blev et eller andet opstillet forslag eller sådan. Efter god jeg forretning. tror ikke, du skal filme. Jo, jeg tror det er godt nok at filme mig, fordi så på et eller andet tidspunkt, når vi er færdige med at grine, så kører vi bare videre. Og så kører den bare. Så det, ja. Det er bare sådan 20 minutter. Ja, altid. Vi skal nok klippe de der 2 minutter ud. Hvor har du så? Du skulle til at sige. Jamen det ved jeg ikke. Det er bare, altså, det kan godt være, at du skal lægge sådan et forslag ud, som der er til. Jeg har en fornemmelse af, at det der, det er ikke det, der virker mest pædagogisk, at du sidder sådan der. Det er virkelig glad. Du er virkelig engageret i samtalen. Skal jeg være leder? Jeg prøver lige. Ja. Hvorfor bygger du gas? Er det Det er fordi lederen altid sidder for enden. Sådan er det bare noget, ikke? Kom han lige ind leder. Ja. Kommer glidende ind. Nej, det var ikke. Jeg skal jo på kaffe. Ja, goddag. Moin. Jeg har så goddag, før du kommer ud af rummet. Hvorfor siger du det? Jeg har indkaldt jer til møde, hvor vi skal have indført en madpolitik. Og der tænker jeg, at vi ved, at der forbyder svinekød i børnehaven. Nej. Hvad tænker I om det? Hvorfor tænker du det? Vi tænker, at vi kan have nogle problemer med nogle muslimske forældre, da vi har mange kulturelle muslimske børn her. Så må deres børn jo bare lade være med at spise. Jamen, det kan vi ikke bare gøre. Altså, når de kommer fra det land, de gør, og de har den kultur, så må vi også prøve at acceptere det. Hvis vi nu havde en politik om, at der er altid er 2 valgmuligheder. En vegetar og så en med kød. Ja, det kunne man også. Jeg synes bare, det virker så meget arbejde. Altså, at vi skal til at lave 2 retter. Der synes jeg bare, det er mere enkelt, at man ligesom laver og siger vegetar. Og det synes jeg også er godt for børn. De får nogle grøntsager nu. Og godt for miljøet også. Men jeg ved ikke, om Jeg synes bare ikke, vi helt kan forbyde kød, bare fordi at, de kommer herop, og så Jamen, vi er også i en situation, hvor vi skal gøre, at børn de føler sig trygge. Og det gør det ikke, hvis der bliver serveret svinekød. Siger at nogle af forældrene, de muslimske forældre. Hvorfor siger de det? Det siger de, fordi at den kultur, de kommer fra, at Men kød er da ikke farligt. det er det for dem. Altså, det er deres tro, og det må vi acceptere. Altså, jeg synes, det kunne være rigtig fint, hvis nu vi havde sådan en uge måske, hvor vi ligesom havde sådan et tema omkring kultur. Jeg tror, vi er lidt uenige om, hvad kultur betyder. Og det tror jeg også, børnene giver godt af. Ja, hvad tænker du omkring? Så kunne man have sådan nogle temadage omkring for eksempel at komme fra Mellemøsten eller Afrika. Eller så kunne man ligesom sætte sig lidt ind i det.
Men altså stadigvæk er min holdning, at jeg synes, at det er fint med vegetarmad. Det er faktisk et meget interessant forslag. Ja. Ej, men jeg synes, det synes jeg faktisk er rigtig interessant. Så kunne man jo også fokusere på, hvis man havde sådan en temadag, at i det her land eller i den her kultur, gør man det på den og den måde, og så kunne alle være engageret i at så spiser man den slags mad. Præcis. Og så bliver det også noget interessant for børnene og noget lærerigt på samme tid. At det ikke bliver bare bliver sådan noget forbud og påbud. Ja, lige præcis. Og det tror jeg også forældrene, de bedre kunne sætte sig ind i. Ja, for det er det, jeg nemlig tænker, at hvordan vil vi sige det til forældrene, de muslimske forældre, at vi serverer svinekød den dag? Men jeg synes, altså det er jo igen min holdning, jeg synes ikke, det svinekød, det skal serveres. Men altså, fordi jeg synes ikke, at svinekød er en del af vores kultur. Jeg synes stadig godt, man kan have i de tilfælde den valgmulighed, at der er svinekød. Men jeg er slet ikke sikker på, at jeg synes, at vores børn de skal have de valgmuligheder. Der synes jeg netop, at vi har muligheden for at ikke give dem den mulighed. Vi siger, der er vegetarmad, det er der sådan i vores institution. Det er sundt, og det er godt for miljøet. Ja. Jeg er enig, altså det er godt, at det er nogle problemer, at vi skal have flere ansatte til at være i køkkenet, fordi vi skal lave så mange forskellige retter, og det koster penge, og det kan måske gå ud over jer en dag. Ja, det ved man da. Fyringsrunde. Så. Men Susanne, hun er jo åbenbart villig til at ofre sig. Jeg står og laver en ekstra ret mad. Men hvorfor er det vigtigt for dig, at der skal være svinekød, for eksempel? Det er nok, fordi jeg tænker lidt, at jeg føler, det er grænseoverskridende, at vi skal underlægge os en anden kultur konstant. Hvad mener du med konstant? Jo, altså hvis vi har en generel politik om i børnehaven, at der ikke må have lov at være svinekød, så er det jo, så har vi jo truffet et valg om, at det er der aldrig. Og så underlægger vi os jo sådan set. Jeg synes, det handler mere om respekt. Vi respekterer deres kultur. Ja. Og jeg synes også, det er derfor, vi ikke siger, at der ikke bliver serveret svinekød. Vi siger, at der bliver ikke serveret kød. Jeg synes, det skal være vegetarisk, og dermed ikke noget med religion, og ikke noget med, men det er noget med, at vi netop respekterer alle. Ja, og det er noget, alle kan spise. Ja, og det er sundt for os, og godt for miljøet. Ja. Der er ikke nogen af jer, der føler, at det sådan er grænseoverskridende for jer, at man siger, at så har vi ikke svinekød. Jeg har intet forhold til svinekød. Jeg kan godt give mig det. Du vil godt give dig, Okay. selvom du egentlig er uenig? Ja. Okay. Så vil jeg spise svinekød, når jeg kommer hjem. Det er noget rigtigt. Ja. Og det handler om... Men selvfølgelig kan jeg godt forstå dig, Susanne, at du føler, at du skal undertrykke dem, og fordi du er opvokset i Danmark og har din kultur også. Det bliver sådan et eller andet principspørgsmål. Ja, nemlig. På en måde. Ja. Ja. Mm. Men jeg kan også godt, jeg kan helt klart også godt se, at det er mere besværligt at skal til at stå og lave 2 retter ned. Ja. Helt klart. Altså, det er der jo også det kan jo så mange ressourcer. Så, men jeg kunne rigtig godt lide ideen med at have nogle temadage. Ja, det tror jeg, det vil være godt for på de forskellige ting. Men så spekulerer jeg også lidt på, om der så ikke bliver nogle danske børn, der så stiller spørgsmålstegn ved, hvorfor vi så ikke også har nogle dage, hvor vi specifikt har noget meget dansk mad. Men det er der, hvor jeg tænker, synes du, at svinekød er dansk kultur? Nej, ikke nødvendigvis. Vi har det jo tit, når det gælder sådan nogle lidt traditionelle retter, som ribbensteg og hvad hedder det, bøf og sådan, men altså bøf kan man også bare leve på oksepars. Det gør vi normalt hjemme hos os, men det er så forskelligt. Ja. Vi kalder det andet karbonader. Ja. Men jamen, jeg tænker bare, at jeg synes også, at vi skal temadag, hvor det måske handler om noget dansk, altså med bondegård og sådan noget, helt sikkert. Men vi behøver ikke at servere frikadeller for, at det skal handle om dansk kultur. Nej. Det kunne også godt være kyllingefrikadeller, jo. Ja, for eksempel. Ja, det kunne jo være kyllingefrikadeller. Eller hakkebøf med blød løg. Ja. Ja, men det kunne det sagtens være. Jo. Det behøver jo ikke være
måske ikke svinekød, vi er fokus på. Nej, det er i hvert fald slet ikke sådan, jeg ser dansk kultur, at det er svinekød, der afgør, om det er dansk kultur. Men vi kunne tage det op med led, med forældrene måske, til dem til noget. Ja. Og høre, hvad de siger til det. Ja, høre deres holdning. Det synes jeg er en Og de kan acceptere det. Det er klart, det er deres børn, så det synes jeg er godt. Ja. Så vil jeg sige tak for i dag. Det er der en, der kender tanden. Der er en, der vil tage den. Det er vi snakker om.